Science of Magic. Udforsk videnskabens hemmeligheder og lær vilde tricks, du kan vise til dine venner. Vand, der ikke løber ud af glasset. Få slangen til at svæve. Gennembor en pose med vand, uden der ryger noget ud. Og masser af andre super sjove tricks. Leg og lær med Science of Magic. Fås i butikkerne online.